sounds mildly disgusting. Den kommer træls. I cannot do it. Det er koldt. Vi fjoller. Spørgsmålet er, om jeg lige skal være med i jeres næste kamp der. Ja, yeah, det kunne fandme være sjovt. Hvad? Yes. Det var ærgerligt, at jeg ikke gider spille med sin bøs. Jeg vil godt spille. Rimelig stort problem at finde en hold i den her challenge så. Ja, det. Krille, hvis der er nogen af dem der charger mig, så er du færdig. Er du med? Ja, det var godt. Så... Nej! Hvor du står mig. Shit, det var Jørgen. Jamen jeg er væk, Mads! Oh. De spreder sæd i ansigtet på mig, det er fucking træls. Oh shit. Ej, nej. Jeg er altid oppe, Ronny. Og din mor. Ligesom der. Ligesom der er totalt op. Ups. Så man er bare plæk på dem alle sammen hernede. Måde. Ja, der er plague pitch på dem alle sammen i det indtil videre. Og dem her de teleporter. Siger han Reddit. Har du en af dig, eller hvad? Nej, det er den der Frozen og Plague. See you on Reddit. Var det så skidt? Du kan da bare sende det. På Reddit, Ronny. Kan du fatte det? Siger han Reddit. Ups. Synes jeg, du har mange af, Ronny. Krille, vi er bagud. Ja, men lige tage os sammen. Bare væk fra det her så hurtigt som muligt. Jeg kan ikke ramme det på fuckbold. Det går ikke så godt med at ramme det der. Fuck. Ja. Det er ikke så sjovt, når de der elister, de har så meget håb, at man næsten ikke kan slå dem ihjel. Jeg ved ikke. Ronny han har taget Dark Souls med over i Rocket League. It's impossible. Sat. Luk videre, Krille. Oh.
Raged Phantoms, my ass hurts us. Nice. Ej, så. Okay, det kunne godt gå galt her. I got it. Hvad fanden laver du, mand? Jeg er travlt med at samle boosters op nede i en anden. Så. Hvornår siger du? Det er så svært lige nu. Nej, jeg kunne overhovedet ikke nogen. Jeg har ingen boost. For satan. Åh, De der smoldering constructs der, det er jo fandme molten, de smider på jorden. Nej. Oh. Ja, det er fint. Fint. Jeg var bare lige klar til at bløk. Kokbløk. Ja da. Shit. 6-5. Hold kæft, mand. yes, der er nedgang, morgen. Go. Så Ronny, Bare stille vi er jo ikke sagt. færdige nu. Du jinxer det for hårdt. Okay, nu kører jeg frem. Læg mærke til det. Nu har vi ligesom noget, vi skal æde den grille. Ja. Ronny! Ronny! Ah! Fuck, man. Jeg kan ikke lige løbe forbi, eller når du løber forbi grille. Rip.